Da tågen sænkede sig af Holger Drachmann. Da tågen sænkede sig, der gled det bort, hvad forhen strålede, hvad jeg nu kun aner, som bag et slør, hvor dukkens tårer baner sig vej, og vinden dæmper sin akkord. Et tågelandskab, alt det nære og hårdt, det fjerne visket ud som pjaltefaner, der svejer i en vælving over aner, hvis navn er glemt, hvis ben er smuldret bort. Er det en kirke her? Står jeg blandt døde? Jeg synes høre skridt fra disse haller, hvor ingen levende sin fod har sat. Jeg lytter. Stemmer lyde mig i møde. Jeg spørger bævende, og svaret gjalder, du lever jo. Tænk ej på os. Tag fat.